God søndag formiddag. Nu sidder vi her igen. Jeg kalder det for sund søndag. Og det er fordi, at det er det, det drejer sig om. Vi skal snakke om, hvordan vi holder os sunde og stærke og raske. Ja. Og jeg sidder her sammen med min virkelig dejlige søster. Jeg kan godt sige, at hun er storesøster. Det kan man ikke se, fordi det er mig, der har alle de grå hår. Men søs, vi sidder her endnu en gang på, hvad skal jeg sige, for dit vedkommende på 13. år, og for mit vedkommende på 12. år. Og vi sidder her jo faktisk på grund af det her. Og så sidder I derude og tænker, hvad er dog det? Ja, det er blodprøver. Det er simpelthen nogle test, som man kan tage. Man kan måle sin tilstand inde i kroppen. Man kan måle sin ernæringstilstand. Det vil sige, at man kan begynde at kigge lidt ind i, får min krop det, den skal bruge, for faktisk at være den bedste krop, jeg kan have? Er den optimeret? Er den så optimal, at den klarer de udfordringer, vi nu hver især bliver mødt med på bedst mulig vis? Og du var jo, siden jeg siger 13. år, Lene, altså, vi glemmer altid faktisk lidt at introducere os selv. Det gør vi bare så nu, når vi lige snakker, tror jeg. Det glemmer vi altid. Vi tænker, jamen, vi er da verdensstjerner, I ved da nok, hvem vi er. Men det er jo ikke sikkert, at I lige gør det. Så kunne du ikke bare lige sige et par ord om dig, Lene? Så absolut. Og som du så fint siger, jeg er den gamle af os to, og det har det godt med. Det er så fint. Øh, jeg er veterinærsygeplejerske. Jeg elsker ernæring. Jeg er en nørd. Jeg er stolt af det. Jeg synes, det er mega fedt at dykke ned i, hvad ting kan, og hvordan vi kan biohacke vores alder og vores helbred, og hvordan vi kan gøre ting. Så jeg har haft fuld fokus på ernæring i rigtig, rigtig mange år. Hovedsageligt til dyr, men der er ikke den store forskel på dyr og mennesker. Det er det samme, vi skal. Det er de samme næringsstoffer, vi skal bruge. Nyrerne fungerer på den samme måde, tarmen fungerer på den samme måde. Så der er ikke en stor forskel. Så de sidste, ja, nu går jeg snart ind i mit 13. år, har jeg haft stor fokus på mennesker. Fordi vi halter. Vi halter rigtig meget med vores helbred. Og statistikkerne er grimme på sygdom, på alle typer af sygdomme. Der er stort set ingen sygdomme i verden, vi har fået has på og knækket koden til, hvordan vi får stoppet. Ja, og det er en af grundene til, at jeg sidder her. Det er, at når der er viden, der kan deles til, hvordan vi kan undgå sygdomme, og hvordan vi kan gøre os selv stærkere, som du siger, søs, så synes jeg, det er vigtigt at dele ud af det, vi har, og ikke sidde og gatekeepe. Så det er grunden til, at jeg også er her i dag. Yes. Jeg er så den yngre søster. Jeg gentager det bare lige, så I ved det. Lene bliver altid skudt til at være den yngste. Det er så irriterende. Jeg gør, hvad jeg kan. Nå, anyways. Jeg er fysioterapeut, og da jeg mødte Cincino, som I skal høre om i dag, og hvad det kan, der arbejdede jeg med hjertepatienter. På et sygekommunalt område var jeg forløbskoordinator inden for det felt. Jeg trænede dem, jeg underviste dem i et team med sygeplejersker i ernæring og i motion. Og trods alt min viden dengang, så gik jeg selv rundt med nogle kroniske smerter, som jeg havde haft i 7 år. En inflammation i min bækkenring. Den skal jeg ikke trætte jer så meget med. Jeg kan bare sige, det var ikke særlig sjovt at have ondt og tage smertestillende og rende til kiropraktor i tide og utide, fordi at jeg ikke var så god til at være gravid. Så jeg havde nogle udfordringer med inflammation i min krop, som var særlige for mig jo. Og det var dig, Lene, der så kom og viste mig et skandinavisk sundhedsprogram, hvor man kunne måle de her ubalancer i kroppen og faktisk udbedre det. Og det er noget af det, som vi vil dele med jer i dag. Så har I hvert fald sådan en lille baggrundsviden på, hvorfor sidder vi her. Vi sidder her, fordi vi er passionerede. Vi sidder her, fordi vi har egne erfaringer. Vi sidder her, fordi vi har arbejdet med det her i 12 år plus.
Så jeg tænker, at vi skal i gang med det, jeg er her for. Så hvis du griber bolden og tager os med ind i tarmens univers, fordi det er måske der, det er allervigtigst at forstå, hvad der sker. Ja, og det synes jeg, at det er et godt sted at starte. Og lad mig lige se, om jeg kan få noget op på min skærm, som vi måske kan bruge til noget. Øh, vi har noget nu, ikke? Det har vi, ja. Så inden jeg lige går i gang med det her, så synes jeg, der er en ting, som jeg godt lige vil have ud. Og det er, at i al den tid, hvor jeg har arbejdet med det her, og du også har det, Juvel, der er vi nok begge to kommet frem til, at det er en skør verden, vi lever i. Og det kan nogle gange være rigtig svært at finde ud af, hvad der er op og ned, og hvad er rigtigt og forkert. Og igennem alt det, er jeg kommet frem til en meget, meget stærk konklusion, og det er, den eneste, jeg tør stole på, det er mit eget blod. Det er mit blod, der skal fortælle mig, hvad jeg har brug for, og hvor god jeg er indeni, og ikke alle mulige andre læger, eller ikke læger, sundhedsguruer, eller noget som helst andet. Jeg har valgt kun at stole på, hvad er det, mit blod fortæller mig. Og det er nogle af de ting, som jeg synes, vi skal have frem i dag. Og en af de steder, hvor det er vigtigt at kigge på, hvad dit blod fortæller dig, det er, hvordan din tarm fungerer. Fordi din tarm er simpelthen et vanvittigt univers. Det er hele kemilaboratoriet i din krop. Det er kontrolcentralen, der styrer rigtig meget. Så du har en kæmpe tarm, som er meget lang og med en stor overflade, med et vanvittigt univers indeni. Og det er det her univers, der bestemmer rigtig meget af, hvordan hele din krop fungerer. Så det er alt fra din hjerne og dine tanker og dit humør, hvordan du producerer hormoner, om du er mæt eller om du er sulten, hvor stærk din hud er, og alt muligt starter nede i tarmen. Men det er kun de gode ting, der kommer frem, hvis din tarm også er sund. Og hvordan ved vi egentlig, om tarmen er sund, sådan at vi har et stærkt immunforsvar, at vi har styr på vores kolesterol, at vi har en god fordøjelse, at vi føler god mæthed, at vores hud er stærk, og vores tanker er gode. Alle de her ting er fuldstændig i kontrol nede i dit tarmsystem, og det kommer an på, hvilke tarmbakterier du har, og hvor tyk din tarm den er, og hvor sund din tarm den er. Og det kan man faktisk måle på en blodprøve. Og alt det her, det hænger lige præcis sammen med, hvad spiser du? Fordi det er det, du spiser, der afgør, om du har en smuk, flot, meget stærk, meget sund kontrolorgan i din krop, eller du har en tarm, som er blevet for tynd, ikke giver dig de rigtige signalstoffer, giver dig dårlige signaler til hjernen, giver dig dårlige tanker til hjernen, giver dig slap og træls hud, hvordan alle dine organer egentlig fungerer, din fordøjelse, alt det kommer an på, om du fodrer dine bakterier, eller du ikke gør. Og det er det, vi skal måle på, og det er det, jeg synes, der er super spændende. Så det allervigtigste, det er sådan set lige det her lige nu. I hvert fald inden for tarmen. Fordi jeg tør ikke at sige, at det er det vigtigste område. Fordi Juvel, du har et område, som er mindst lige så vigtigt, så vi skal ikke slås om, hvad for en, der er vigtigst, men vi kan i hvert fald måske stille dem op på førstepladsen ved siden af hinanden, og så sige, de her to ting, det er noget af det vigtigste for dig at styre på, hvis du vil sikre dig et helbred, som er med dig rigtig mange år frem. Det handler om nede i din tarm, det er de her bakterier. Og dem deler vi simpelthen bare op i gode bakterier og i dårlige bakterier. Du vil altid have nogen af begge to, men der, hvor det er vigtigst, det er, at du har et overtal af gode bakterier. Og det kan du kun, hvis du fodrer dem, fordi de skal også have noget at spise. Men de gode bakterier og de dårlige bakterier, de spiser to forskellige ting.
Og hvis vi kun fodrer dårlige, så er det dem, der er flest af. Og så kan du godt regne ud, at så alle de her goder, som dine bakterier de egentlig skal sørge for, at du har, dem har du ikke længere. Du har kun de dårlige ting. Og de virkelig dårlige bakterier, de lever af fedt og sukker og proteiner. Og sukker og fedt, det spiser vi rigeligt af i vores helt almindelige, undskyld mit sprog, virkelig forfærdelige danske kost, fordi vi er virkelig på bagbenene her, når det gælder at spise godt. Og så spiser de faktisk også den indvendige side af din tarm. Så det er alfa og omega, at vi får kigget på, får vi mad nok ned i vores tarmsystem til, at vi ikke får den her kæmpe opformering af dårlige bakterier, men at vi i stedet for skifter fokus og får en meget større opformering af de gode bakterier. Fordi så får du den flotte, tykke tarmvæg, som er tæt. Så får du de gode signalstoffer til dit stofskifte. Du får de gode signalstoffer til din hjerne, og du får rigtig mange ting, som er beskyttende for din krop, og faktisk også giver dig energi, fordi det hjælper helt ind på celleplan, helt ind i hver eneste celle, hvor du har dit lille kraftværk, der skal sørge for, at der bliver skabt energi til dig. Helt derind sender de her gode bakterier signalstoffer. Så du kan enten have et tarmsystem fyldt med fjender, eller fyldt med venner. Og det er kun dig, der bestemmer det. Det er ingen andre. Det er kun dig. Den eneste måde, du virkelig kan få svar på, hvilken gruppe du hælder til, det er ved at måle dit blod, om du faktisk spiser det, som de gode bakterier de har brug for. Og det er jo en af de ting, vi skal snakke om. Og det er jo en af de 4 test, som vi arbejder med. En af de 4 test, hvor dit blod fortæller dig, hvad du spiser, om det er rigtigt, eller om du skal ændre på noget, så du kan tage en ny test, og så sikre dig, at nu er du, hvor du skal være, så dit indre kompas, dit indre kontrolsystem, at det giver dig alle de goder, du har brug for at have et godt helbred. Så det er nummer 1. Lige nu i dag er det her nummer 1. Hvad er det så, vi skal? Jeg gør det her. Det er ikke fordi, du behøver at gøre det samme, men det her er den nemmeste løsning og den sikreste løsning. Jeg har testet min tarm, og den kom tilbage med et rigtig træls resultat, som viste, at jeg faktisk på ingen måder spiste nok fiber. Fordi det er det, de skal bruge, de her tarmbakterier. Det er præbiotiske fibre. Du kan spise det i bønner og linser, altså alle bælgfrugter, alle bælgplanter. Det er i løg og spars og artiskokker og alle de her virkelig gode ting. Masser af forskellige former for grøntsager, og du skal spise meget af det. Fordi der er nogle helt klare tal for, hvor meget fiber man skal spise, før end at der er mad nok til de her bakterier. Og vi skal op på 30 gram. Går vi tilbage i tid, altså ret langt tilbage i tid, 50-100 år, måske 100 år, så havde vi en kost, der gav os på den anden side af 100 gram fiber dagligt. Når vi måler i dag, så er gennemsnittet nede lige omkring 20 gram. Så vi mangler meget. Men der er en sjov grænse, og grænsen er 30. Så når man rammer 30 gram, så får man simpelthen så meget et boost, så der er så stor forskel på at være på 20 gram, end at være på 30 gram. Så 30 gram giver dig faktisk rigtig, rigtig mange fordele.
Og derfor vælger jeg at tage den her oven i min kost. Fordi nu ved jeg, hvor mange gram, fordi tager jeg 2 skefulder af den her, så får jeg lige knap 10 gram fiber. Lige knap. Så med en almindelig dansk kost, og 2 af skefulder af den her, så rammer jeg de 30. Så nu har jeg tal på det. Og det viser min tarmtest faktisk også, at nu har jeg de her fiber, som mit system faktisk har brug for. Må jeg lige supplere dig? Det må du gerne. Det er jo fordi, at jeg ved, at de her 30 gram, det er faktisk en officiel anbefaling. Det er jo ikke noget, som vi bare lige har opdigtet eller fundet på. Det er en helt officiel anbefaling, og man kan gå på netdoktor og alt muligt. Man kan bare søge løs. Der ligger så meget viden derude omkring, at vi skal have minimum 30 gram kostfiber dagligt, og at det faktisk er med til at reducere døden i forhold til tarmkræft, andre typer kræft og hjertekarsygdom. Og det er noget, WHO har klarlagt for os, at dødsårsag reduceres med 65%, hvis man får nok fiber dagligt. Så den her sundhed i vores tarm, den er ikke at spøge med. Den påvirker hele vores krop og vores måde at blive gamle på og blive syge på ud i fremtiden. Så det vi jo også er her for, det er jo selvfølgelig både fordi vi kan ændre på noget nu og her, som ikke fungerer godt, men vi skal sandelig også tænke på, hvordan vil vi gerne have det om 20-30 år. Om 30 år, Lene, så er vi begge 82. Du er lidt mere, ikke også? Men så vi vil gerne derud og have det godt, ude i fremtiden. Så det vil jeg bare lige nævne. Og så vil jeg lige nævne, at hvis I tænker, jamen, jeg spiser så meget grønt, så jeg får rigeligt, så vil jeg bare sige, for at få 30 gram kostfiber, så skal du spise 1 kilo broccoli. Et helt kilo giver dig 30 gram kostfiber. 1,5 kilo gulerødder. 1,5 kilo gulerødder giver dig også 30 gram. 6 kilo kantareller giver dig også 30 gram. Så det er bare for, at du lige har lidt at sætte i perspektiv, hvor meget grønt skal du sidde og gnaske. Du har faktisk ikke tid til at gå på arbejde. Du skal sidde godt og hakke de der gulerødder fra morgen til aften, hvis du skal nå det her. Er det ikke rigtigt? Vores måltider, de er så stressede, de er så hurtige. Og nogle gange, det kan jeg da godt selv tænke, skal jeg til at lave sådan en spidskålsalat? Det tager mig en evighed at komme igennem det. Men det skal vi altså. Vi er nødt til at sætte noget tid af til at spise ordentligt og til at hakke nogle grøntsager. Altså, det skal vi. Men det er altså også lidt fedt på de her lidt travle dage, at man lige gør en status, når dagen er slut måske, og lige siger, hvordan gik min dag egentlig? Fik jeg gnasket nok? Og så faktisk have muligheden for at være sikker på, at du giver dig selv det, din krop har brug for, hver evig eneste dag. Det er de små vaner over lang tid, der gør en forskel for vores krop. Så hvis du sørger for at få de her fiber på plads hver dag, så lover jeg dig, at dit helbred, det er markant anderledes, om et halvt år, eller et år, eller 2, eller 3. Du vil se noget vildt. Man vil se noget vildt. Og jeg er jo en af dem der, som er måske lidt doven anlagt. Jeg får ikke gjort det, du siger der. Og det er derfor, at jeg har det godt med, at jeg kan snyde min vej til det. Det er også et dumt ord, fordi det er det jo ikke. Det her, det er jo at tage vare på min tarm, men på en lettere måde. Så det her er for mig simpelt. Sikre mig, at jeg har 2 skefulder af de her hver dag, i en smoothie, eller i en morgenpandekage, eller en muffin, jeg bager, eller et eller andet, eller i bare et glas vand, så har jeg det. Jeg ved, at der er nogen, der gør meget også. Der er jo mange gode kosttilskud derude, og vi er her bestemt ikke for at nedgøre andre gode ting. Så hvad end du gør, der er godt for dig, fedt. Men hvis nu der er nogen, der sidder og tænker, jamen jeg tager husk, det er jo også en fiber. Ja. Men kunne du ikke bare lige sige lidt om, hvordan skiller vores fiber sig ud fra husk? Er der en forskel, eller minder de om hinanden? Ja.
Der er en meget, meget, meget stor forskel. Vi har faktisk en lille smule husk i den her. Men det, der er specielt her, det er, at her sikrer man, at man får fibre fra 8 forskellige kilder. Det vil sige, at vi får 8 forskellige typer af fiber inden for den samme kategori, men de har en længde, der er lidt forskellig alle sammen. Og det betyder, at hver længde har ligesom sin plads, hvor den arbejder nede i tyktarmen. Og det her betyder så faktisk, at 8 steder fordelt ned igennem hele tyktarmen, der bliver der placeret de her fiber. Så de bakterier, der bor i det område, de bliver fodret, de får mad. Så vi presser på tarmdiversiteten, altså forskelligheden af de forskellige bakterier, vi har. Vi får flere forskellige, når vi fodrer 8 forskellige slags fiber. Så vi får flere forskellige bakterier. Vi sikrer også, at bakterierne er der i hele tyktarmen, fordi der er 8 forskellige. Så husk én ting, og virker et sted, og har også en lille smule præbiotisk effekt, men ikke så meget. Husk bruges mest til dem, som har lind mave, fordi at det faktisk suger en masse væske. Men fordi at husk suger væske, betyder det jo ikke, at tarmen er blevet sundere og arbejder bedre. Nu er afføringen bare blevet mere fast. Så det er sådan lidt et symptom, man går ind og ændrer på ved at spise mere husk. Men du har ikke givet dig selv flere gode bakterier af den årsag. Så det er et genialt produkt. Altså det er et genistreg fra Dr. Paul Clayton, der har formuleret det her produkt, fordi at det smager fint. Det har en lille smule sødlig tendens, men ellers er det næsten smagsneutralt. Så er der 8 slags fiber i, og det blandes meget let med vand og kan puttes i alt, hvad du spiser. Så det er smart. Det er et smart ernæringstrik at give din tarm det her hver dag, oven i alt det andet, du spiser. Yes. Ja. Jeg griner, fordi vi har næsten brugt en halv time, og jeg synes, og vi kan ikke lade være. Men det er også, tarmen er bare også et område, som fortjener det, fordi det er så vigtigt at forstå, at alle organerne bliver aflastet og optimeret, når tarmen fungerer godt, ikke? Altså, er der ikke noget med det, at så... og jeg spørger Lene, fordi Lene har undervist dyrlæger og veterinærsygeplejersker i mange år i tarm og alt det her, så hun ved simpelthen så meget. Så alt det, jeg har lært om tarmen, det har jeg faktisk fået gennem dig, Lene. Jo, men det er jo det her med, at hvis tarmen ikke fungerer, så skal du forestille dig, at det er dit kontrolcenter, som er sat lidt ud af drift, hvor du kun har et par enkelte knapper, der virker tilbage, som skal sende beskeder ud til, hvordan kroppen skal fungere. Hvad er det for nogle ting, der skal sættes i gang, og hvordan skal det her køre, og hvordan skal det der køre, og hvordan er din hud, og hvordan er din hjerne, og hvordan fungerer dit kredsløb. Alt kontrolleres fra nogle meget specielle signalstoffer, der bliver sendt fra dit tarmsystem. Og det sjoveste, det er jo faktisk, at mange af de her signalstoffer, de kommer fra de gode bakterier. Det er jo der, det hele ligger. Men hvis du ikke har ret mange af dem, så har du heller ikke ret mange gode signalstoffer. Og det gode er, lige så snart du fodrer på de her bakterier, så begynder de at producere masser af de her signalstoffer. Og jeg har sådan en ting, jeg har lyst til at sige, fordi, og vi har bare ikke så meget tid til det, men jeg så noget vildt i går på noget i USA, som jeg håber, vi får i Danmark også. Der kommer noget helt vanvittigt inden for tarmpleje, og hvordan vi kan ændre på vores epigenetik, og hvordan vi kan blive ældre i en sundere krop, bare ved at gøre noget helt ekstra for tarmen. Og jeg glæder mig så meget til, at det produkt kommer til Europa og til Danmark, for det er outstanding smart. Det er et biohack, der er så crazy. Så hands down for, at der findes noget, der er lige så godt som det. Det bliver spændende. Godt. Nu griber jeg den og tager os videre. Og jeg sidder og drikker spirulina, det skal vi ikke snakke om i dag. Men jeg har sådan et lille gyldent lag, det kan I måske se. Det er en olie, og det er jo fedt. Og nu sagde du jo, at de dårlige bakterier, de leder fedt. Men der er forskel på fedt.
Der er meget stor forskel på fedt, og det vil jeg fortælle jer lidt om. Fordi fedtet er så afgørende for hele vores inflammationsproces, altså for den systemiske inflammation, der ligger helt nede på celleplan. Og det vil jeg snakke lidt om. Og I får også lidt billeder fra mig, mens jeg snakker. Kan jeg lige finde ud af at gøre det rigtigt? Godt. Kan I alle sammen se de her 3 gamle mænd? Ja. Nå, men noget kunne de altså, de her 3 herrer. De fik en Nobelpris tilbage i 1982, det er med væk nogle år siden. Og den her Nobelpris, den fik de i medicin og fysiologi, og de fik den for at finde ud af, hvad laver omega-6 inde i vores krop, og hvad laver omega-3 inde i vores krop. Så det er de her 2 fedtsyrer, vi skal snakke lidt om. Mega spændende, og som I kan se under omega-6, så ligger der en tændstikker. Det er ildebranden. Omega-6 er den proinflammatoriske komponent i vores celleopbygning, og omega-3 er den antiinflammatoriske komponent i vores celleopbygning. Så det er altså brandmanden. Og det giver jo god mening. Og det er sådan, at vi mennesker genetisk er skabt til at skal have balance imellem de her typer fedt, fordi de jo laver noget forskelligt. Det er en tænd og en sluk, kan I se det? Og det er lige vigtigt. De er lige så vigtige. Omega-6'erne er livsvigtige for, at vi kan danne inflammation og nedbryde sygdom. Meget vigtigt. Men vi skal kunne slukke for den igen, for hvis den bliver liggende, underliggende som sådan en systemisk inflammation på celleplan, så går vi med en kronisk inflammation, og det er faktisk den, al sygdom tager afsæt i. Lige på nær bakterielle infektioner. Men alt, hvad du kan fejle, tager afsæt i en kronisk inflammation. Det er der ingen, det er bare sådan der. Så den her 1-til-1 tænd-sluk-balance, den skal vi have, så du kan forestille dig, at alle dine celler, alle de trillioner af celler, som udgør dig, inde i hver celle skal du forestille dig et perlearmbånd med en rød, en blå, en rød, en blå. I det forhold hele vejen rundt i cellevæggen. Vi ved, der er sådan en skæringsgrænse, der hedder 3-til-1. Det er ligesom der, hvor kroppen stadig kan følge med. Så du må godt have 3 ballademager. Du må godt have 3 ildebrande, for hver gang der er 1 brandmand. Den her ene brandmand kan godt håndtere de her 3 inflammationer. Men så snart du kommer på 4-til-1, så tipper det. 4-til-1, det er også en officiel anbefaling fra WHO. Det er der, hvor de mener, at vi ikke længere kan klare at være en krop uden sygdom. Fordi når vi kommer på den anden side af 4-til-1, så har den her ene brandmand så travlt, at han kan ikke nå at slukke ildebranden. Og igen, lidt ligesom du sagde, Lene, med tarmen, så er der meget, meget, meget stor forskel faktisk på at ligge på 4-til-1 og at ligge på 3-til-1. Og I skal jo se det hele forholdsmæssigt. 1-til-1 er udgangspunktet, så 4-til-1 er faktisk 4 gange for meget. 4 gange for meget arbejde for dine brandmænd inde i din krop, som skal sørge for, at der er ro på hele inflammationsprocessen. Det, der er sket, nu kan I se årstallene her, det, der er sket, det er, at vi er jo gået fra en organisk, naturlig, guddommelig, om man vil, fødekilde, til en menneskeskabt, industrialiseret fødekilde. Og uanset hvor økologisk, biodynamisk du forsøger at være dyrevelfærd, du kan købe en økologisk høne, men den høne vil stadigvæk have fået et kraftfoder, som er baseret på kornen, eller på kimen i korn og vegetabilsk olie. Og vegetabilsk olie, det er omega-6. Så alle de lyse olier, rapsolie, majsolie, sojaolie, vindruekerneolie, alle de her typiske billige lyse olier, man også putter i Kærgården og blandingsprodukter og sådan noget, det er omega-6. Det er mere inflammation på din krop. Det er mere ildebrand i hver celle inde i din krop. Så det er ekstremt vigtigt, og det er svært for os forbrugere
og komme udenom det. Vi kan jo for søren ikke alle sammen gå og have høns i baghaven. Men det burde vi. Altså, vi burde jo selv have adgang til sund, nærende, organisk mad, hvor dyrene får levende mad, og ikke sådan noget, billig skrammel. Og de her lyse vegetabilske olier, de bliver puttet i alle vores fødevarer stort set. Så hvis du handler i et supermarked, og du køber rugbrød, eller du køber franskbrød, kiks, kager, pølser, postejer, frosne grøntsagsblandinger, sorry to say, men der finder man ofte vegetabilsk olie, fordi det gør grøntsagerne blanke. Og så synes vi, at de er lidt mere appetitlige. Så vi får de her vegetabilske olier så mange steder i de fødevarer, som vi tror er mad. Ja, det siger lidt sig selv. Hvad tror du, din balance er? Så hvis nu jeg siger, at lige præcis med den her, kan du måle, hvor mange ildebrande du har i dine celler, og hvor mange brandmænd du har. Altså, hvad er forholdet inde i dig? Hvordan er din sundhedskamp? Hvordan klarer du det på systemisk inflammation? Og nu med min bagland i hjertekar, så vil jeg bare sige, at en blodprop, den opstår altså ikke natten over. Den er altså 20-30 år om at dannes. Så det er ikke noget med, at man pludselig fik en blodprop. Nej, det gjorde man faktisk ikke pludselig. Det var faktisk en tilstand, der er bygget op gennem mange års plakdannelse i dine karvægge, mange års systemisk inflammation i dine karvægge, der betyder, at plakken kan sætte sig. Så hvis ikke der er inflammation i kroppen, så kan plakken ikke bo der. Så den bedste måde, du kan rense ud i hele dit kredsløb, det er faktisk at sørge for, at der ikke er systemisk inflammation. Antiinflammatorisk livsstil. Og hvis du vil være sikker på, om den livsstil, den gør det for dig, så kan du måle det. Det er smart. Hvad tror du, din balance er? Er du bedre end gennemsnittet? Er der nogen, der nikker? Er der nogen, der tør at tro, at de er bedre end gennemsnittet? Okay, men vil du gerne... Det troede jeg da. Ja, det troede du, men det troede jeg da også. Altså, jeg kan da huske, at jeg var da ikke sådan lige så hurtig til at hoppe på den her vogn, da du kom med det. Nej, jeg vidste en hel masse, og jeg var det, man kalder måske lidt stolt. Jeg tænkte, og jeg tog faktisk et andet fiskeolie. Jeg tog Pikasol, og jeg spiste fisk stort set dagligt på det rehabiliteringscenter, hvor jeg var ansat. Vi havde sådan en makrelklub. Vi spiste ikke kun makrel, vi spiste også ørred og sild og laks og alt muligt. Men jeg gjorde rigtig meget, så jeg var faktisk sikker på, at jeg var i mål. Det var jeg ikke. Jeg var 11 til 1. Gennemsnittet er i Europa 15 til 1. Giver det mening for dig nu måske, hvorfor livsstilssygdomme eksploderer? Hvorfor vores unge mennesker har angst og stress og depression og smerter og slitage? Jeg ser som unge mennesker med slitagesymptomer. De er slidte. Hvad er de slidte af? De laver ikke en skid. Det gør de ikke. Jo, det er det, de bliver slidt af. Anyways, det her, det brænder jeg for at dele med alle, jeg kender. Jeg sover godt og trygt om natten. Hvad du gør med den her viden er fuldstændig op til dig. Men nu kan du ikke længere lukke øjnene for det. Nu ved du det. Der foregår noget i dine celler. Du kan tage action, du kan handle, du kan gøre noget ved det, eller du kan tage skyklapperne på igen og forsøge at glemme, hvad jeg har fortalt dig i dag. Ja, vi er for længst passé de 2020, vi er i 2026, og vi ser faktisk også, at de unge mennesker, vi tester i dag, de ligger svimlende højt. Jeg har været med til at teste en ung mand, der havde 65 til 1. 65 ildebrande. Han havde det virkelig også. Ja, han havde det virkelig skidt. Han havde faktisk en hjerne, der ikke fungerede særlig godt. Og det er jo klart, for hjernen består jo af fedt. Så hvis vi skal passe på alle vores organer, inklusive vores hjerne, og vi skal være klare, mentalt, friske, have en god hukommelse, også ud i fremtiden, så vil jeg bare sige, så er der al god grund til at finde ud af, at hjernen skal bruge omega-3. Det måler man også i den her, hvor meget af det helt særlige langkæde DHA og EPA, der er i dig, som din hjerne skal bruge mindst 20% af for at have det rigtig godt.
Så der måles på mange ting her i denne her. Der måles faktisk også på hårdheden af dine cellevægge, og det er jo vigtigt, fordi hvis cellen er blevet stiv og hård og ugennemtrængelig, så har du svært ved at optage næring. Så det gør, at du spiser en hel masse vigtig, sund, nærende mad, men hvis ikke vitaminer og mineraler kan komme ind igennem cellevæggen, ind i fabrikken, og du ikke kan afgifte, du ikke kan komme af med tungmetaller og pesticider og alt muligt andet, så går du faktisk i et forstoppet system, der ikke har det særlig godt. Og det måler man også på, for der er også nogle helt særlige værdier for, hvor hård, gennemtrængelig skal din cellevæg være for at fungere optimalt. Og det har noget at gøre med, hvor meget omega-3 der er i dig. Fordi omega-3 er lang og blød og krum og har sådan en lang molekylestruktur, der gør, at den er bare sådan blablabla. Og omega-6 og mættet fedt, det er sådan nogle små hårde fedtkæder. Og de er hårde stive, og kroppen skal bare bruge fedt i cellevæggen. Og hvis ikke den har det gode, hvis ikke du spiser nok omega-3, så bruger den det, der er. Så trækker den bare mere af det hårde fedt ind i cellevæggen, og så er du forstoppet på flere planer. Det kan også være, at man er lidt lukket i sit sind, at man faktisk ikke helt har adgang til sig selv, at man sådan er blevet trukket lidt i baggrunden. Sådan havde jeg det lidt på nogle områder faktisk. Jeg mærkede i hvert fald en mental klarhed, da jeg fik styr på min omega-balance. Og den var faktisk så tydelig også, at flere af mine kollegaer spurgte mig, hvad er det med dig? Hvad er det, der foregår? Så det var faktisk en så stor forandring, at det blev bemærket af dem, der var tæt på mig dagligt. Så du kan måle, om du ligger i den her farezone, eller du faktisk ligger et sted, hvor du gør absolut det, du kan for at passe på dig selv. Din sundhedsforsikring, om man vil. Kan jeg lige sige noget, inden du går videre, fordi det, du lige har snakket om nu, med cellemembran, hvor god den er til at få næringsstoffer ind i cellen, og hvor meget ildebrand der er, og hvordan, altså, om du overhovedet har alle de her ting, så vender jeg jo sådan lidt tilbage til det, jeg startede med at sige, at en af de ting, som du kan stole på i dag, det er dit blod, og det er jo det, vi skal frem til her, ikke? At hvis du tester dig selv og tjekker dit blod, så får du mange af de her svar, som du sidder og forklarer omkring nu. Så lad være med at stole på nogen som helst andre end dit eget blod. Du vil aldrig kunne få svar på de ting, som du forklarer om nu, som er så vigtige, ved at satse på, at du får et godt produkt, eller satse på, at din mad er god nok, eller gætte dig til, om du får det, du har brug for. Altså, vi er her nu i en verden, hvor teknologien er så god, så nu kan du få svar på det. Så blodet er din ven til at finde ud af, om alt det her det er på plads i dig. Det er jo også, altså, jeg synes jo, det er, det er så fedt at kunne tage sin power hjem, og virkelig tage en sådan handlekraft hjem, tilbage, ikke bare give den ud til doktor hvem som helst, men tage den hjem i dig og kig på de fødevarer. Jeg håber, det her også kan inspirere dig til at tænke lidt over, hvad giver du dig selv? Hvad investerer du i din fremtid hver dag? Investerer du noget godt, eller er du i overhalingsbanen? Altså går det hele bare for hurtigt til, at du når at stoppe op og mærke, hvad du har brug for? Hvad har du brug for i din krop? Hvad har du brug for i din kost? Hvad har du brug for at ændre på i dine vaner? Og det her billede, I ser her, det siger jo lidt om det, vi ved driver inflammation, og det, vi ved mindsker den. Så der er jo selvfølgelig også nogle ting, du kan kigge på i forhold til at skære ned på alle de her omega-6 fedtsyrer. Jeg vil dog sige, det at skære ned, det ændrer ikke på, hvis du er i en mangelsituation. Så hvis du går rundt med en mangeltilstand, så kan du skære nok så meget ned på det dårlige, men hvis ikke du tilfører det, du mangler, så får du det altså ikke. Så det er lidt vigtigt, at du lige forstår det. Olivenolie, det kan noget helt særligt, og særligt hvis det er sådan en højkvalitets olivenolie, det ved vi fra middelhavskosten, så er det faktisk noget, der går ind og renser op og beskytter i dine karvægge. Og den meget klog norsk læge, Ole Eide, som har lavet den her balanceolie, som I ser her,
Og det er den, jeg drikker hver dag. Og det har jeg gjort nu i, til oktober, så er det 13 år, jeg har drukket den. Øh, det, det han gjorde, det var, han sammensatte en synergi mellem nogle polyfenoler fra oliven, som er meget beskyttende, som nærmest giver de her omega-3-fedtsyrer regnfrakker på. Og jeg ved ikke, om I kan huske, jeg nævnte, at jeg tog Pikasol, som var sådan en fiskeoliekapsel. Der er cirka 1 milliliter i sådan en kapsel. Og det, jeg har fundet ud af, det er, at man skal have en særlig mængde omega-3 til den kropsfylde, man er. Så det er igen, man kan ikke bare sådan sige, 2 kapsler dagligt, det gør det for alle. Nej, det gør det ikke. Fordi vi ved, at vi skal have ret meget af det her omega-3. Så jeg skal for eksempel have 10 milliliter dagligt. Det vil sige, at jeg skulle tage 10 kapsler. Og faktisk, da jeg så åbnede den der kapsel, så lugtede den pilråden. Og det vil sige, at den var ikke særlig godt beskyttet, den fiskolie, der lå inde i den her kapsel. Og desværre, så gælder det for rigtig mange, fordi det er kun beskyttet af E-vitamin. Og det virker en lille smule i emballagen, men så snart ilten i vores blod møder det, så går det lynhurtigt med at nedbryde det. Så vi har kun lige sådan en lille bitte vindue til at nå at få de her blå perler ind i cellevæggen. Og så går det til grunden. Så vi skal hele tiden tilføre det, hvis vi skal hjælpe kroppen. Jeg gider da ikke at gå og spise de der bøvsekapsler dagen lang. Det gav mening for mig at tage et tilskud, som var testbaseret, som var sikkert, og som jeg kunne nøjes med at tage på min massefylde 1 gang om dagen. Og så vil jeg lige sige, fordi der sidder nogle af jer, som også har grå hår. Jeg oplevede her, for det er nok et års tid siden, der synes jeg, at jeg begyndte at mærke lidt i min krop, at der var sådan en lille smule forandring. Så jeg valgte at tage en test igen. Og så var jeg faktisk steget lidt til 3,7. Kan I huske, jeg sagde det her med, at når man kommer til 4 til 7, så er der faktisk en stor forskel. Altså når man kommer op på 4 til 1 i balancen. Og så nørdede jeg lidt ned i, at når man går ind i overgangsalder, så sker der bare nogle ting, og så kan man have brug for lidt mere. Så jeg måtte lige øge min dosis lidt, og nu er jeg tilbage på 2,5, som jeg gerne vil være. Så der ligger jeg med den kost og med det tilskud, jeg tager. Men hvor er det dog fedt, at man kan justere undervejs og tjekke, er jeg stadigvæk god nok? Er jeg blevet for doven til at huske min tilskud? Går jeg tror, jeg gør en masse, men glemmer at tage det hver anden dag, så vil du se det i din blodprøve. Så du har en mulighed for at holde dig selv lidt i ørerne her. Testene, de bliver analyseret her på et laboratorium, der ligger i Oslo, som hedder Vitas. Det er et, hvad kan man sige, det er et tredjeparts selskab, som udfører det her arbejde med at analysere de her blodprøver. Og de har 25 år på bagen inden for deres ekspertise. Så det er altså her, det foregår. Alt er skandinavisk af det, vi sidder med. Alle kosttilskuddene bliver lavet på en fabrik, der ligger uden for Oslo, der hedder Favn. Og vi har været deroppe, søs med blå huer og kitler og alt muligt, fordi vi er sådan nogen, der skal se det og opleve det og tjekke det. Og vi har også været oppe og besøge laboratoriet her, for at få en dybere forståelse ind i, hvordan de her tests, de bliver lavet. Og det er altså mega spændende, mega spændende. Vi kan rette op på den her ubalance i dig på 120 dage. Det er det, det tager for de røde blodlegemer at blive udskiftet, og så kan man måle efter 120 dage, det er 4 måneder, så kan man måle, hvad der er sket her. Det er her på de her første 4 måneder, at den største forandring sker. Men vi er jo forskellige, og nogen skal have lidt mere for at komme i mål. Nogle tager noget medicin, der godt kan påvirke optagelsen af fedt og sådan nogle ting. Så det er vigtigt, at man ligesom ikke gætter sig til det, men at man måler, hvordan lander det her i mig? Har det den ønskede effekt? Virker det for mig? Meget vigtigt. Så balanceolien, det er en synergetisk olie, hvor man kan faktisk godt lidt sige, at det er en flydende fisk på flaske. Det er faktisk det er. Ole Eide har skabt en fisk på flaske, som virker lige så godt, som det gjorde at spise den friskfangede rå fisk. Og så har det jo nogle synergieffekter, fordi at de her polyfenoler i oliven også går ind og renser op i dit kredsløb. Så det er ekstremt god for den her oxidative stress, der kan ligge i din kaffeæg.
Og så det her, det er bare sådan lige lidt, der er faktisk lavet mange studier på, hvor lang tid de her forskellige typer fisketilskud, de kan holde, altså inden de bliver brudt ned af ilten. Og der ligger vi altså i langt over, hvad noget, der er set, kan præstere. Så den her balanceolie, den holder sig frisk, og det er derfor, den virker. For kroppen har tid og ro til at bruge de her blå perler og få dem ind i din krop. Kunne I mærke, at jeg lige var på speed date her til sidst? Jeg kapløb mod tiden, så vi ikke skal sidde hele lørdagen. Vi har 10 minutter tilbage, så har vi givet jer en hel time af gode ting. Og så er spørgsmålet, Lene, om du kan nå at tage os lidt igennem næringsstoffer på 10 minutter? Det kan jeg godt. Det kan jeg godt. Jeg vil lige slutte det af, du siger med, at en ting, som er virkelig interessant, som gør mig meget, meget stolt af at have et samarbejde med lige præcis Simsino, det er, at vi har en database på 1,8 millioner mennesker, der har taget en blodtest. Så vi har så meget data. Ikke engang noget beregnet eller kalkuleret, eller det er ren rå data fra 1,8 millioner mennesker, som viser os, at 97% er i mangel på det, du snakker om, Juvel. Hvilket jo faktisk betyder, hvis man skal oversætte det, at i dag er der ingen kost eller ingen fiskeolietilskud på markedet, der er gode nok til at give os lige præcis det, vi har brug for, så vi kommer op eller ned på det niveau, du snakker om, under de 4 til 1. Det er ret interessant at have så meget videnskabelige data i ryggen på, når vi sidder med et sundhedsprogram, som vi gerne vil have folk til at kigge på, bare kigge på, om det kunne være noget for dem. Men 97% er faktisk i mangel. Så det er alvorlige sager, vi også sidder med. Ja, og jeg vil jo også bare lige, altså, hvis jeg kunne stå ude i folkeskolerne, hvor ville jeg gerne det? Ja. På alle forældremøderne, hvor ville jeg gerne det? Ja. Så de kunne forstå, hvordan vores små mennesker er udfordret i dag på indlæring, på ro i nervesystemet, men i virkeligheden, de er udfordret på ernæring. De er i den grad i underskud af alle de vigtige ting, som de skal have til at bygge en stærk krop, og det er vores fremtid. Hvordan skal de bygge den uden byggestenene? Ligeledes, hvordan skal vi bygge vores helbred uden byggestenene? Vi er nødt til at forstå, at kroppen er en fabrik, som skal bruge nogle helt vigtige, essentielle ting for at fungere godt. Og hvis ikke den får det, så er den bare ikke den bedste udgave. Langt fra. På ingen måde. Og hvis vi bliver ved med at gætte os til, om vi gør det rigtige, så gætter vi som oftest forkert, og det er også det, testen viser, at 97% af alle dem, der har taget en test, faktisk har gættet forkert, om de får nok omega-3. Altså, jeg vil jo bare sige til dig, jeg takker dig jo tit, og du kan få en tak igen for din stædighed, fordi at du blev ved. Jeg var ikke åben og modtagelig for det, du kom med. Jeg var bedre vidende. Jeg ligger mig fladt ned. Jeg troede, jeg vidste, hvad jeg lavede. Jeg blev klogere. Så du må heller ikke, hvis du sidder der og gør en hel masse, du skal forstå, at vi gør alle sammen det bedste, vi kan med den viden, vi har til rådighed. Så det er virkelig vigtigt at forstå. Vi kan kun handle ud fra det, vi ved. Og hvis der er huller i vores viden, så kan vi kun blive klogere. Og så har vi et nyt sted at handle ud fra. Og det er det, vi sidder her for. Vi prøver på at give dig noget viden, som du måske ikke havde, så du kan begynde at tænke anderledes omkring dine muligheder. Jeg drøner direkte ned i den her bunke af grøntsager og frugter, for vi ved alle sammen godt, at det er det, vi skal spise. Du har også sagt det tidligere i dag, men problemet er, at vi spiser ikke nok.
Problemet er også, at vi får at vide, at vi kun skal spise 6 stykker frugt om dagen, og så så er den hellige grav velforvaret. Men det er det altså bare ikke, fordi der er ikke næring nok i 6 stykker frugt og grønt. Vi skal faktisk meget, meget højere op i mængde, hvilket også gør det igen næsten umuligt at sidde og spise 15 stykker af alt det her hver dag. Men lad os kigge på, hvordan vi igen kan gøre det en lille smule smartere, så vi får det, vi har brug for, uden sådan at skal sidde ved spisebordet hele dagen. Vi har brug for mange ting. Vi har brug for antioxidanter, blandt andet til at sikre os, at vi ikke ældes alt for hurtigt indvendigt, lidt ligesom vi kender det fra frugt, når vi skærer det over, så bliver det ødelagt. Det brune lag af frie radikaler, dem har vi inde i kroppen også. Men hvis vi ikke beskytter os selv indvendigt fra, så bliver vi sådan lidt det brune æble indeni også. Og det er derfor, vi skal spise alle de farverige frugter og grøntsager, for at få masser af antioxidanter. Men det vi også skal, det er, at vi skal have nogle specielle ting til vores immunforsvar. Og en af de ting, vi skal bruge, det er omega-3. Den har du snakket om, Juvel. Vanvittigt vigtig for vores immunforsvar. Altså ekstremt vigtig. Og en anden ting er D-vitamin. Og D-vitamin tester vi også. Så du behøver ikke at gå til læge. Det er ikke alle læger, der er helt villige til at lave D-vitamin-tester, sådan rent forebyggende. Og hvis du ikke føler, at du vil belaste vores sundhedssystem ved at bare få en test på, om du får D-vitamin nok, så kan du også bare tage den selv derhjemme. Så køber du en test, prikker dig i fingeren, og så tester du dit niveau. Og hvis jeg skal give et godt råd, så er det super vigtigt at gøre det lige præcis nu, inden solen kommer for meget frem. Fordi så får du et svar på, hvad er det, du har gjort hen over vinteren i forhold til dit niveau af D-vitamin. Har det, du har gjort, været det rigtige for dig? Har du fået nok tilskud for, at du har holdt dit D-vitaminniveau højt, så dit immunforsvar er højt? Og der tog jeg en test, og jeg har fået den tilbage, og jeg ligger super dejligt. Jeg ligger rigtig højt, hvor jeg rigtig gerne vil være, faktisk lige på den anden side af det, der er anbefalet. Men det er min præference, der vil jeg gerne være. Så jeg ved, at den plan, jeg har lavet hen over vinteren, den har virket. Så det er den samme plan, jeg går i gang med, når jeg går ind i efteråret. Så hvis du venter med at måle dit D-vitamin, så har du den samme viden på, om din vinterplan har været rigtig for dig, og hvordan du skal ændre på det fremadrettet. Så hvis vi kigger på, hvordan kroppen egentlig fungerer, så har du et arbejdshold, der hele tiden bryder noget ned, og du har også et arbejdshold, der hele tiden bygger noget op. Og her kommer alle de her næringsstoffer ind i billedet. Du er nødt til at have byggemateriale nok til at hele tiden lave nye celler, lave ny dej. Udfordringen er, at når vi har den her inflammation, den her ildebrand, når vi har mangel på omega-3, så har vi en accelereret nedbrydning. Altså vi ældes meget for hurtigt. Simpelthen fordi, at den gruppe af arbejdsfolk, du har inde i din krop, som bryder ned, de får lov til at bryde meget mere ned, end hvad godt er. Men udfordringen er jo lige så meget, at dem, der skal bygge op, de har ikke noget at bygge af. Fordi du har ikke spist det, som de skal bruge til at bygge ny dej af. Så du bliver altså for gammel før tid. Og det vil du kunne, enten du kan se det, du kan se det på din hud, det er det første organ, hvor du ser det. Den bliver tynd, den bliver lidt slap, den begynder at blive rynket. Og så kan du begynde at mærke det ellers, at du måske ikke fungerer, som du burde gøre længere. Og det er ikke en aldersting. Vi skal ikke have ondt, bare fordi vi har ramt 50 år gammel. Vi skal ikke have svært ved at rejse os fra sofaen. Vi skal ikke have virkelig udseende, hvor vi ser meget, meget gamle ud. Det er ikke for en 50-årig, det er heller ikke for en 60-årig, og faktisk heller ikke for en 70-årig. Så hvis du vil forny dig selv, og hele tiden være på den gode side af god opbygning af celler i din krop, så skal du have slukket for inflammationen, og det gør du ved at tage en test, og ved at bruge din balanceolie.
så skal du bekæmpe alle de her frie radikaler, så du ikke bliver det brune æble, hvor du er ødelagt indvendigt. Og det gør du ved at få masser af antioxidanter. Så masser af farverig kost til dig. Og så skal du have nok vitaminer og nok mineraler. Og der er det jo lige præcis udfordringen, at hvis vi alle sammen går rundt og tror, at 6 stykker frugt og grønt om dagen giver os det, vi har brug for, så gætter vi igen, for det gør det ikke. Det vi har brug for, det er alt det her. Det her, det er en dagsration af næringsstoffer. Her er det nøje udvalgt, hvor meget man skal spise af hver gruppe, for at få lige præcis den mængde næring, der er i den råvare, som du har brug for. Så du kan godt se, at hvis du begynder at tælle sammen her, så kommer vi altså hurtigt op på den anden side af 8 kilo, for at få alle de her vigtige næringsstoffer, som alle sammen arbejder sammen om at give dig det, du har brug for. Og jeg sagde det før med pulveret til mine tarmbakterier. Jeg kan godt lide, når noget er ordentligt. Jeg kan godt lide, når der er science og videnskab bag, men jeg kan dele også godt lide, når det er let og nemt for mig. Og det er det her igen, fordi du kan tage et produkt, og så får du faktisk alle de her næringsstoffer. Alle de her næringsstoffer, som er på det her billede, det får du i et produkt. Så det vil sige, at nu får du byggesten til at bygge af. Du får antioxidanter, så du ikke bliver det brune æble og bliver ødelagt af oxidativ stress indefra. Og du får alt, hvad dit immunforsvar har brug for, så dine immunceller er super skarpe, virkelig op på beatet. Du får D-vitamin også i det her produkt, hvilket egentlig også er i olien, så der er 2 steder, du kan få D-vitamin. Så det her, det er nok det hurtigste, jeg nogensinde har kigget på, hvordan snakker vi om næringsstoffer til kroppen. Men det skal haves. Du skal have det. Vi kan ikke bygge en sund krop. Vi kan ikke sikre os, at alle processer i kroppen fungerer optimalt, hvis alle ingredienser ikke er der. Så igen går vi rundt og desværre tror, at vi får det, vi skal ved at spise 6 stykker frugt og grønt, men det rækker. Nu bliver jeg også lidt stram i betrækket. Det rækker simpelthen som en skrædder i helvede. Der er ingen mulighed for, at vi på nogen måder kan blive dækket med næring ved at kun spise 6 stykker frugt og grønt dagligt. Det er og ved du hvad, jeg har været ude og holde masservis af foredrag, og jeg har tit lavet sådan en rundspørge, og jeg spørger også her, hvor mange her spiser hånden på hjertet hver evig eneste dag 6 stykker frugt og grønt? Nej. Så desværre er det, jeg møder, at de fleste har faktisk svært ved at nå 6 stykker frugt og grønt. Så tror I helt ærligt, at selvom vores sundhedsstyrelse vidste, at vi skulle op på 10-15 stykker for at få nok, tror I så, at de vil give os den viden, når vi ikke engang kan finde ud af at spise 6? Og nej, det ved de ikke. Og det er det samme med motionen. Vores motionsråd, glem det, hvis du tror en halv times bevægelse om dagen, det er nok. Det er da ikke i nærheden af at være nok. Vi er skabt til at gå. Vi er skabt til at vandre. Vi er ikke skabt til at sidde i en bil, eller på en kontorstol, eller cirkle rundt på parkeringspladsen, indtil vi finder en ledig plads tæt nok på indgangen, fordi vi ikke magter at gå med indkøbsposerne. Nej, det er vi ikke skabt til. Det er, og anbefalingerne bliver ikke lavet om, før vi begynder at lave noget om. Og der skal virkelig skabes en stor forandring. Nu scrollede du hen over det der billede med din havesøs, men jeg synes faktisk, det er sådan et vildt godt billede på det, vi snakker om. Fordi, kan du finde det? Fordi det her billede, jeg håber, det er okay med, at vi snupper lige 5 minutter mere i jeres søndag. Og hvis du har noget, du skal, så bliver jeg ikke fornærmet af, at du hopper af. Så gør du bare det. Men det her, det er dit hus, Lene. Det er Bastrupsvej nummer 4 i Varde, så nu ved I, hvor hun bor. Hvis I vil efter hende. Og det her, det øverste billede, det er din græsplæne.
Og Ja. jeg husker det så tydeligt den sommer, du også tog det. Og når man kigger på afstand, så nå ja, det er en græsplæne, den ser da grøn ud. Men når man går tættere på, så er der huller i din græsplæne, Mhm. og der gror utøj og ting og sager i din græsplæne, som Ja. egentlig ikke hører til. Og går Ja. man lige ind på den anden side af hækken, der bor Viggo. Han er efterhånden en meget gammel mand, men hans plæne ser I på det nederste billede. Og det her, det er altså før AI og Photoshop og sådan noget. Altså det er vi en hat om fandtes. Hvorfor er det lige, hans græsplæne ser sådan der ud? Den er tæt, den er saftig, den er grøn. Det er fordi, at han gøder og tager vare på sin græsplæne. Og det er så godt et billede på, hvordan skal vi være saftige, tætte og stærke, og ikke have utøj, der bor i vores krop, hvis vi ikke gøder vores krop, hvis vi ikke giver tilbage til kroppen, hvis vi ikke gør noget godt for kroppen. Så selvom at, og det er virkelig sådan, altså de her tilskud og de her test, du kan måle på, de gør en kæmpe forskel, og de gør en endnu større forskel, hvis du lever på en sund livsstil og bygger på. Det er svært at leve af McDonald's og gøre noget godt, men man kan faktisk godt have nogle unge mennesker, som lever lidt crappy, og så kan man støtte dem i de der år, hvor de ikke lige fatter det. Så kan man, jeg har teenagebørn, kan I nok forstå, så kan man faktisk godt hjælpe dem til at stå lidt bedre igennem. Ja, så jeg synes bare, det var vigtigt lige at tage den her, for det giver bare, altså, det giver så god mening for mig. Men det gør det også. Det gør det. Og det er bare det, vi sidder her for. Det er at give viden til, at man kan tage sin power tilbage. Man kan måle sig frem til, om den mad, man spiser, den har det, som man har brug for. Og hvis den ikke har det, så er det jo en virkelig god anledning til at finde ud af, hvad gør jeg så? Jeg har lovet en i chatten at lige svare på et spørgsmål Ja, omkring, hvad er forskellen på at teste, når man får lavet en afføringstest, altså man tester på bakterier, og i forhold til den test, som vi står med, hvor man tester på blod. Og så inden du svarer, vil jeg bare sige, at det her det er banebrydende. Det har været i nyhederne i USA og sådan nogle ting, selvom det er et lille svensk firma, der har lavet det. Så er det helt nyt at teste på metabolitter i blodet, frem for at kigge på bakterier i lorten. jeg elsker det spørgsmål. Fordi når man tester på en afføringsprøve, så måler man, hvilken type af tarmbakterier har du, hvor mange har du af hver slags, der er virkelig mange forskellige slags. Hvor mange har du af hver slags? Det svar, du får der, det kan du påvirke bare ved at have spist noget andet dagen før. Det kan du påvirke ved at have dyrket hård motion. Det kan du påvirke ved at have været ked af det i går, og så tager du en afføringsprøve i dag. Der er så mange parametre, der kan påvirke, hvordan dine bakterier ser ud, altså hvilken familie har du, når du skal lave sådan et portræt af hele din bakteriefamilie. Så det er den ene ting. Den anden ting, det er, at med sådan en afføringstest, så får du ikke noget svar på, om dine bakterier de er gode, om de arbejder godt. Du får bare at vide, hvem er der. Så hvordan ser dit familieportræt ud nede i dit tarmsystem? Du får ikke at vide, om det er onkel Joe, der laver noget, eller hvem der nu laver noget. Så du får simpelthen ingen svar på, hvor effektivt arbejder dine tarmbakterier. Der, hvor vi gerne vil hen, det er, vi vil gerne derhen, hvor vi får det svar, hvor vi får at vide, den mad, du spiser, giver den dine tarmbakterier det, de skal bruge, så de faktisk kan arbejde og gøre deres job godt nok hver dag. Og det er det svar, vi får at vide. Så der er mega stor forskel på, om du får et familieportræt af dine tarmbakterier, som ingen faktisk ved, hvordan skal se ud, fordi at dit portræt og mit portræt kan være fuldstændig forskellige, men vi kan godt have en tarm, der måske arbejder rigtig godt begge to, men vi behøver ikke nødvendigvis at have lige præcis de samme bakterier. Så mit portræt er mit, og dit portræt er dit, men det vigtigste det er, om jeg giver
mine familiemedlemmer i tarm, om jeg giver dem mad nok til, at de kan arbejde, og om du giver dem mad nok til, at dine kan arbejde. Og det får du ikke at vide ved at tage et billede af dem. Så derfor så er det her en banebrydende test, som alle kan tage simpelt ved at prikke sig selv i fingeren. Behøves ikke at have hånden ned i toilettet og samle noget op, eller lave det i en pose, eller hvad ved jeg. Du kan bare prikke dig i fingeren, og så får du svar på, om det mad, du spiser, om det giver dig bakterier i din tarm, som kan præstere, og som kan give dig alle de her signalstoffer. Og så har vi oven i købet, ud over det, så har vi jo en løsning til det. Så du får både svar på, om din kost virker, om dine bakterier arbejder, og så får du løsningen til, hvad skal der til ekstra, hvis du vil have, at den her test, den skal vise sig at være bedre næste gang. Tak for spørgsmålet. Og det er jo også noget af det, som vi tilbyder, og det er jo lige præcis, at hvis man har brug for en hånd at holde i sin sundhedsrejse, så kan man få det hos os. Så den venlige sjæl, der har inviteret dig med i dag, har adgang til at hjælpe dig, har adgang til at have viden omkring og analysere de her test, så du forstår dem, så du kan handle på dem, så du kan implementere det. Så det er en anden måde at ligesom, gå til det på. Man kan faktisk få noget af det her nørderi, og jeg får lyst til, og uden, jeg har jo ikke spurgt dig Lene, men jeg er jo sådan en intuitiv pige, som bare mærker nogle ting, og jeg fornemmer, at der godt kunne måske være brug for på et tidspunkt en meget nørdet gennemgang af de her test. Så hvis nogen af jer synes, jeg skal være med den dag, så kan I bare lige give en thumbs up inde i chatten. Fordi så tror jeg, vi vil arbejde på at fremlægge de her testsvar i dybden, hvor det bliver en meget detaljeret gennemgang. Det er ikke alle, der har brug for en nørdet gennemgang. Nogen har bare brug for at vide, er jeg god, er jeg ikke god. Ikke også? Men nogen har virkelig brug for at nørde helt med ned i tingene, og så kan vi tilbyde det på et tidspunkt og gøre det for jer. Yes. Jamen, altså tak, fordi at I vil jer selv det godt, og er interesseret for at få viden om sundhed. Altså det siger meget, at I sidder her en søndag formiddag. I kunne gå ude og luge i haven og få jord under neglene, og I kunne stå og se en fodboldkamp. I kunne gøre så meget. Tak, Lene, for din søde kommentar. Men altså, nu har I været her, og nogle af jer sidder måske med en hel masse spørgsmål. Den, der har inviteret jer, kan meget sikkert og vel svare, og ellers så kan I få forbindelse til os, så vil vi også gerne svare. Hvis der er nogen, kan vi godt tage nogle spørgsmål, så dem, der ikke gider være her mere, de kan gå ud og drikke kaffe, og dem, der har et par spørgsmål, kan vi jo måske godt se, om vi kan svare på. Skal vi gøre det? Det kan vi godt. Har du en bagkant? Jeg har ikke nogen bagkant. Så har I nogen spørgsmål, jer der sidder med? Har I noget, hvor I tænker, at jeg er nødt til lige at spørge om det her? Så må I gerne det. Karina, vil du sige noget? Nej. Godt. Er der nogen? Maria, hun er unmuted. Maria? Hej Maria. Hej. Jamen, jeg vil egentlig bare høre, hvordan man får adgang til det. Ja, det får du gennem mig, fordi det er mig, der har inviteret dig. Okay. Så det kan vi to tage en snak om, og kigge ind i, er der noget af det her, hvor du tænker, det giver mening for mig, at gå den her vej, så tager vi en snak om, hvordan kunne det se ud for dig. Okay. Så det aftaler vi bare, så kan vi lige ringe sammen. Jeg er en lille smule booket i dag. Ja, så gør vi det en anden gang. Ja, vi skriver bare lige sammen på Messenger, og så får vi lige snakket det igennem. Ja. Godt, tak. Godt. Jamen skal vi så ikke lukke den her, det her sundhedsbal, så I kan komme ud og nyde jeres weekend, det der tilbage af den. Det gør vi. God søndag. God søndag. Hvem sidder